Velkommen til Nasdaq Talks I dag skal vi tale lidt om ETN'er eller certifikater et område som danskerne for alvor har taget til sig i den senere tid og øh, til at hjælpe os på den front har vi inviteret Esben Kæmpegård fra Handelsbanken i studiet. Velkommen til Esben Tusind tak Esben er øh, formue produktchef i, øh, i Handelsbanken og øh, det er min forståelse at der allerede blandt andet fra Handelsbanken er ETN'er der er baseret på øh, ele indeks på enkelt aktier på råvarer. Man jeg kan forstå, at I barsler med en helt ny type certifikater. Kan du ikke fortælle os lidt mere om det? Oh, jo, det er fuldstændig korrekt. Vi er i Handelsbanken stolte af at kunne fortælle, at vi her i starten af september kommer til at lancere valutacertifikater på, på Fondsbørsens handelsplatform. Når du siger valutacertifikater, hvad, hvad er det så for nogle valutaer, du, du tænker på? I første omgang så vil det kun være US dollar mod, mod danske kroner. Og så er det klart, at over tid så vil det vise sig, om, øh, om kunderne de rent faktisk har lyst til at bruge de her produkter. Og viser det sig, at der er et marked for det her, så er det klart, så vil vi selvfølgelig udvide med, med flere valutakryds. Men i første omgang, så vil det være US dollar mod danske kroner. Ja, det lyder spændende. Nu vil der nok være en del, som, øh, som allerede har handlet andre etaner, øh, andre har ikke. Kan du ikke... Kan du kaste lidt lys over, hvad er, øh, hvad er hovedfordelene egentlig ved de her produkter i almindelighed, og i særdeleshed selvfølgelig på de her valutasertifikater? Jamen det er klart, at hvis vi skal holde os stringent til valutasertifikaterne her i, i, første omgang, jamen, så giver det jo selvfølgelig kunderne en mulighed for at, at, lave den klassiske valutainvestering. Det vil sige, enten hvor man tror på, at, at valutakursen eller valutakrydset her, det falder eller stiger. Men så er der jo, kvad det, at man også kan tjene på et faldende marked, så er der også muligheden for at risikoafdække den valutarisiko, der måtte være i andre investeringer. Hvis man har kunder, eller hvis vi har kunder, som i forvejen har handlet for eksempel amerikanske aktieindeks eller nogle af vores råvarecertifikater, så ved de kunder også, at der er faktisk en valutaeksponering involveret i det. Og den kan man rent faktisk risikoafdække via valutasertifikaterne, så man får den rene investering, mod det, pågældende aktiv, man ønsker at investere i. Og så er der jo selvfølgelig altid nogle, små gode historier. Jeg tror, at mange familier, som har været i USA her i, sommerferien, og havde regnet med, at de skulle bruge 20.000 kroner i lommepenge på den tur, de er blevet overrasket over, at deres lommepenge til 20.000, de pludselig kom til at koste 24.000, fordi valutakursen på US dollar afsted med cirka 20% øh, siden de rent faktisk købte deres rejse. Øh, sådan en øh, sådan en afdækning vil man faktisk også kunne øh, kunne lave via de her via de her produkter. Afdækning af sin ferie. Det det lyder, det lyder interessant. Hvordan hvordan handler man egentlig de her produkter? Jamen det gør man, det gør man via sin bank. Produkterne handles på fondsbørsen på den åbne markedsplatform, som de stiller til rådighed. Og det vil sige, at alle de større danske banker i hvert fald, de tilbyder handel med, med certifikaterne. En lang række af bankerne, de tilbyder det også i deres webbanker eller selvbetjeningsplatform. Så er der en række banker, der har valgt at sige, at der skal en rådgiver med indover, eller et kundebord indover. Men, men langt de fleste større danske banker, der har man muligheden for at handle de her produkter. Okay. Det, det, for mig lyder det meget som, øh, som at handle en, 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 en helt almindelig aktie. Jamen, det fungerer i princippet også fuldstændig på samme måde. Man kan sige, at, at der er lige noget omkring noget investorbeskyttelse, der skal være på plads, fordi i, i et risikomæssigt perspektiv, der betragter man altså certifikaterne som komplekse produkter. Og det vil sige, at vi som bank har et ansvar for at sørge for, at de kunder, der investerer i det her, de ved rent faktisk, hvad det er, de laver. Men det er et spørgsmål om at snakke med sin bank og få den information, der kræves, og så kan man blive godkendt til at handle produkterne. Okay. Når, når du når du siger siger risiko, tænker du så blandt andet på, på den her gearing faktor, som, som er indbygget i, i nogle af de certifikater, vi allerede i dag har har på hylden. Er, er, det, er det det du ligesom tænker på, altså gearing faktoren? Det er, det er bare et af elementerne. Der er jo flere elementer, der, der ligesom er med til at klassificere, om et, et produkt det er simpelt eller om det er komplekst. Men gearingen er en af faktorerne. Uh, man kan så sige, at hvis man skal sammenligne det med traditionel gearing, så er der jo en væsentlig fordel i den måde, man konstruerer giring i de her produkter. Uh, når man handler certifikater, så har man nemlig ikke muligheden for at tabe mere, end det man faktisk investerer, uanset hvordan gearingen den så ellers er. Og det har man jo i traditionel gearing, hvor du låner en pose penge, sammen med dine egne, og så investerer du det fulde beløb. Her der kan du kun tabe det, du selv kommer med. Vil du... Øh, er det her et produktområde, du vil, du vil anbefale til, til alle investorer, eller det til særlige kundegrupperinger? Hvad, hvad tænker du er, og Hans Banken om det? Jamen det er klart, at vi har en, en formodning om, at det typisk vil være private investorer. Man kan sige, at de institutionelle investorer de har mulighederne for at lave de her forretninger direkte i markedet. Men det er klart, at vi ser en stor kundegruppe, som har en interesse i at handle valuta med det ene eller det andet formål, men som er for små til at kunne håndteres af bankernes valutaborger eller specialistafdelinger på de områder. Og det er klart, de får muligheden for at få et værktøj, de kan bruge i deres bestræbelser på at lave de investeringer, de ønsker. Nu er der nok mange af vores øh, seere derude, som har fået yderligere appetit for de her produkter, øh, for at få mere viden, for at komme i gang med at handle. Øh, er der et godt råd, du, øh, du vil give dem? Ja, først og fremmest så vil jeg anbefale alle, som har interesse i at stifte bekendtskab med de her produkter, tag med på, på en af de seminarer, vi afholder i samarbejde med Næstak i TN-skolen, eller også så gå forbi Handelsbankens hjemmeside og kigge på den portal, vi har, der udelukkende beskæftiger sig med certifikater. Der kan man i hvert fald få væsentligt mere viden. Okay. Esben Kemmergaard, tusind tak, fordi du kom. Tusind tak, fordi vi måtte. Og uh, til alle jer, ser derude, uh, tusind tak, fordi I kiggede med.